kan godt lide at arbejde med farver. Jeg synes, det er spændende et eller andet sted, det der med den måde, du kan få farverne til at blande sammen og skabe nogle helt nye farver, ud fra 4 grundfarver for eksempel. En grafisk tekniker arbejder inden for det grafiske område, altså det kan være alt fra tryk på papir til tryk på tøj eller bogbind. Det er også service af maskinen. Jeg er meget glad for mekanik. Min far har jo arbejdet som bogbinder lige siden jeg har været helt lille, og det har nok inspireret mig en lille smule. Jeg har været meget ude på forskellige arbejdspladser inden for grafisk område, og har altid været inspireret af de her store, kæmpe store maskiner, ikke? Så det synes jeg var spændende. Når jeg står med min maskine, så kører jeg jo noget papir ind igennem min maskine og noget farve ned på papiret, som så kommer ud som et færdigt produkt. Det er vigtigt at vide, at have den her basale viden omkring, hvordan vand og farve skal blandes, for at du kan få et ordentligt produkt. Det, der kan være udfordrende ved det her arbejde, det er jo, hvis der kommer en kunde med en meget gammel farve, som man gerne vil have til at ligne. Og det kan være ekstremt svært at få den her farve til at ligne 100%. Men når det så endelig sker, så er det også dejligt. Nick han er god til at være grafisk tekniker, fordi han ligesom kan fornemme det, der foregår på maskinen, før problemerne opstår. Det vil sige, at han ligesom er på forkant hele tiden. Han startede jo op som en rigtig ung mand, der var spræls og ligesom skulle lære bare at stå op om morgenen og møde på sin arbejdsplads. Og nu er han jo blevet noget af det dygtigste, vi har her, fordi han ligesom har været lærer og ville gerne være grafisk tekniker. Jamen, jeg synes jo, det fede er at kunne levere et produkt og kan være med til at lave høj kvalitetsprodukter. Jeg drømmer om at udvikle mig selv inden for det område, som jeg arbejder med. Og så selvfølgelig at følge med den udvikling, som allerede er i gang.